Dog. Det kommer ind på Bjørn Philips kanal, som sagt. Men det her, det er vlog. Episode 2, vlog 3. De er bare optaget efter hinanden. Jeg kan ikke se hende. Det er mig, der har lavet aftensmad. Jeg skal snart købe en Xbox 300 Press. Så det bliver jeg meget glad for, når jeg køber den. Jeg vil lige sige, hvor jeg køber den henne. Jeg køber den inde på Den Blå Avis med, det er en brugt en. Jeg er ikke helt færdig med at se nogen. Men det bliver en Xbox 360. Så må skrive ned i kommentaren, hvis I kender nogen, der sælger sådan noget. Så må I lige skrive ned i kommentaren, så må jeg være flink. Det var vist det. Og som sagt, det var vlog 3. Og der var lige tilbage med en drink. Fuck, det er koldt. Kan I se vise det? Tak for i dag. Og det her, det var som sagt vlog episode 3. Kan I have det godt derude? Husk like og subscribe. Bye bye.